Så er vi så her ved den her kanon, som i virkeligheden er fra et tysk krigsskib. Et slag. 下の人こやちゃんと入るね。あ、マジで。うわー。マジか、マジか。Så han gider ikke det der mere. Han siger, at det må stoppe. Læg de der skibe i havn. Pind kanonerne af. You can easily be here. Your choice. Men selvfølgelig er det ikke helt realistisk, det vi laver lige nu. Alligevel derovre er I tæt på at være realistisk. Fordi der var 7 mand derovre. Der var 7 her. Og så var der en, som sad der som kommandørkaptajn, som så var officer. Modsat musikforsvaret, det var jo professionelle soldater, så var det her værnepligtige. Altså indkaldte unge mænd på de der 18-20 år. Så skal jeg for dem, der ikke har noget med søfart at gøre, det er også fuldstændig sort land for mig, men det hedder styrbord højre er altid grøn, så I lærte det. Og det vil sige styrbord højre og bagbord venstre. Det er meget godt. Her. Both sides.なんだって? It was on the other side, at least. Here, here. Okay. There. This is this Nazi sign. This swastika. So it has been under Nazi rule, this cannon. It was on a German warship. Oh, yes. Yes. This special swastika there. Then this small sign is there. Good night now. So you can see it from this view. Yeah.よいしょ。ないぜなDet er den 5. masseudryddelsesbølge, hedder det. Det handler om, det er, at der er nogle naturkatastrofer. Jordskælv i Indien, meteornedslag i Mexico og i Ukraine, kæmpe store sten, der falder ned. Jordrystelser, ask. Det man så kan sige, det er, at det der viser meget godt, at der var problemet for at finde, at det var stærkt. Men hvis man indkaldte for, at man skrev godt til, at man skulle komme ind, så kunne man i løbet af døgnet have 250.000. Meget rationelt. Man har 200.000 mennesker, håndværkere, læger, Søren, de er pædagoger, de er sådan lige og bare arbejder, og så pludselig hvis der er brug for, som de får. Og så er der en ting, jeg skal sige om værnepligt, og det er lidt sjovt, fordi jeg selv er sådan en småvældsforstået fyr, men det der lige præcis med værnepligt, det har de fået galt i hans mange, der er ingen med her i øvrigt. Vi har en helt anden emotion end bare det, at man indkalder folk, der er smart nok. Vi har den emotion, at når man kommer ind til soldat, så trækker man støj. Og det er ikke som i USA, hvor man kan købe sig for noget, alle mulige mærkelige manøvrer. I Danmark kommer man som udgangspunkt ind, hvis man ikke fejler en eller anden. Og det vil sige, at man møder folk fra alle mulige samfundslag, og det er et lodtrækning. Og det vil sige, at man møder nogen, der er forskellige fra et selv. Og det er ikke det vil sige, at man ser både nogen, der er fattige, og nogen, der er rigere, og det vil sige, at man finder ud af nogen, der er fra helt andre samfundslag. Og så tænker på helt anden måde, man tænker, at de er underlige. Men man kommer det væk. 果たして何なのか。Så var der nogle som var lidt specielt. For eksempel her sydfor, hvor vi har det var rødvin.
いや少々酔った方がなんかよく見えるけど。なんかスパイ映画に出てくる昔の。あ、そういう。なかったね。何や。コンピューター室。なんだろうね。これ去ってくれそう。あ、わざと効果音つけてるのか。乗ってます。乗ってます。あれ15センチ。これでこうなんかやって向こう行くってやつか。Hvad det gik ud på, andet end man troede, at de målte vanddybder. Det er virkelig det, at de virkelig brugte sådan nogle stokke til at finde ud af, hvor dybt er der, så hvor skal vi køre over med vores landgangsfartøjer, hvis vi skal ud fra vandsiden og ikke overtrykke den under fisk. For det er så skyld, også hvis vi skal komme fra den anden side. Det er jo nyttig viden at have. Så det har de arbejdet med, og så har danske soldater kunne have kørt i hælene på dem og noteret numre på de der ambassadebiler. Så det har været sådan blå briller-agtigt. 脱出。はい。へい。あ、来いと早く。みんなあっさりとしてるよな。あっさりだよね。何が取れてるかな。
解散らしい。